Eller hvis de er. Jeg vil gerne på kommunens vegne byde jer velkommen til Helsingør. Først og fremmest velkommen til den kongelige livgardes første kompagni. Det er altid en fornøjelse at være med til at fejre, at I er nu gennemgået den første del af jeres rekruttid. I kan nu kalde jer garder, og hvor ser I bare flotte ud i jeres blå uniformer. Velkommen skal også lyde til alle jer andre, der er med her i dag. Det gælder tidlige garder i Helsingør Garderforening. Det gælder tambur. Og naturligvis alle jer, der fulgte med til Helsingør, som venner, koner, familie, kærester og alt muligt, hvad der ellers kan komme med jer i dag. Jeg er rigtig glad for, at I har valgt Helsingør til jeres blå fest. I sætter med jeres march og jeres tilstedeværelse kolorit på vores by. Det er vi mange her i kommunen, der sætter stor pris på. Jeg ved, at selvom de fleste af jer nok allerede kom i går, og selvom natlivet nok ikke er mit primære ansvarsområde, så håber jeg, at I allerede nu har fået et godt indtryk af byen, og at I er friske til at fejre afslutningen på jeres del af rekruttiden, vil man nær resten af dagen. Militæret og forsvaret i Danmark har altid spillet en vigtig rolle i Helsingørs historie. Det skyldes selvfølgelig ikke mindst byens beliggenhed, hvor kun et smalt stykke hav skiller Danmark fra Sverige. Her på Kronborg har der været soldater siden den første befæstning blev bygget i 1400-tallet. Og de fortsatte med at være her, da det blev til den borg, som I kan se bagved jer. Og selvom soldaterne i dag er væk, så står kanonerne stadigvæk som en minde om den tid. Og som I sikkert alle ved, så er Kronborg også hjemsted for Holger Danske, der i ufredstid vil vågne op og gribe til våben for at forsvare Danmark. Og selvom I ikke ser lige så trætte ud som gamle Holger, så er I jo en form for moderne Holger Danske. Det er jer, der skal forsvare Danmark og danske interesser. Helt konkret ved jeg, at I skal i de kommende måneder stå vagt for dronningen og den kongelige familie. Bagefter skal I tage stilling til, om I vil fortsætte karrieren i militæret, og eventuelt vælge at blive udsendt på missioner rundt om i verden. Som garder er I uddannet til at forsvare kongeriget og danske interesser. Og derfor er jeg både tryg og stolt over, at det er unge mennesker som jer, der forsvarer Danmarks interesser. Det er ikke lige nu, I skal tage en beslutning. I dag skal I nyde, at I er kommet igennem den første tid i livgarden, og det skal I fejre sammen. Jeg vil derfor ønske jer en rigtig god fest i aften, og en fortsat god weekend. Og endnu en gang, velkommen til Helsingør. Ja, jeg står lige bag ved dig, Bendine.
Jeg hedder Bo Nielsen, jeg kommer fra Helsingør Garderforening, og det er mig en stor ære at sige hjertelig velkommen til jer. Det er mig meget pålæggende at spørge om, ved I hvorfor garderforeningerne er her? Hvis ikke, så er det simpelthen fordi, vi er til for at hjælpe jer i den her stund, men også når I er færdige og senere hen. Bolig og arbejde, vi kan blive ved. I hvert fald vil vi bare sige hjerteligt tillykke. Det er sådan, at jeres talsmand har fået udleveret et ark, hvor I kan se noget med en platte med livgarden og jeres årsgangsnummer på. Det vil jeg ikke bruge meget mere tid på, andet end kun 450 kroner. Det finder vi ud af. Den kommer til at ligge ned hos damefrisørens salon, så kan I kigge på det. Livgarden, givagt. Livgarden til højre! Halt! Se, lige øl! Jeg har fået lov til at sige på ord, som afslutning her. Jeg er ikke stor fan af den her behårede ting, der står foran mig. Jeg er jo meget mere til at bare råbe folk, og så sker der noget. Men for at I alle sammen kan høre, så vil jeg forsøge at komme tæt nok på her. Borgmester, Garderforening, garder og pårørende. Det er en fornøjelse at have med rundt i byen i dag. Og tusind tak til Helsingør for de smukke omgivelser. Det er jo virkelig en smuk og historisk by og få lov til at gå igennem med musik. Alle de mennesker, der er kommet ud og modtager os. Marsen, som vi netop gennemførte, det er, som borgmesteren nævnte, en historisk tradition, som vi gennemfører for ligesom sende stregen. Nu har vi overstået alt det grønne, og nu skal vi for alvor til at være klar til at gå vagt på Hendes Majestæt Dronning. I gang med en blå uddannelse. I har været under en anden kommando i knap 2 uger. Og det er faktisk... Det har betydet meget for mig at komme tilbage og se jer i dag, og glæder mig til at feste med jer i aften. Det var jeres første tur ude i det offentlige rum i en blå uniform. Det kommer I til at opleve meget mere af. Kinesere med store kameraer, og hvad der ellers vil komme tæt på, når I kommer ind og skal stå vagt. Det er én lille ting ud af det, men det er nok det, I oplever mest. Det, der er væsentligt, det er, at I fokuserer på den operative opgave, I har, når I skal ind og passe på Hendes Majestæt Dronning. Tak til hjemmeværende. Jeg ved ikke, om der er nogen, der fulgte med os hele vejen herinde. De har trådt til med kort varsel og har sikret os rundt gennem byen. Og derfor var der måske også nogen, der undrede sig over, ruten ikke var den, der var lagt ud på Facebook. Men den var blevet rettet i løbet af den her uge, fordi de kunne træde til og sikre os igennem alle de lyskryds, vi nu skulle passere. Og ruten derfor kunne blive lidt længere. Tak til Garderforeningen. Det har været en stor hjælp for mig, men også for festudvalget, at I har stået som forbindelse til politi, hjemmeværn, rådhus og alle de lokale, for at tilsikre, at vi kunne komme igennem byen, og der blev planlagt en rute, og alle de rigtige tilladelser, de var på plads. Jeres hjælp er uvurderlig, og det er ikke kun jer gardere, der oplever det nu i forbindelse med i dag. Det er også Garderforeningen, som donerer gardestatuen, som jeg har givet til månedens rekrut. Os som veteraner, vi oplever det, når vi er udsendt. Vi modtager hilsner og gaver i forbindelse med livgardens fødselsdag og jul. Og det betyder rigtig meget, at man ikke er glemt, blot fordi man er væk hjemmefra. Tak til Garderforeningen. I er i sandhed garderne bag garden. En gang garder, altid garder. Som tak for jeres hjælp til Garderforeningen og til borgmesteren, har vi en lille erkendtlighed med, jeg vil gerne have lov til at overrække. Kaptajnen har lige bedt mig om at overtage ganske kort. Det er sådan nu, at vi fra Garderforeningen vil stille nogle sandwich og lidt drinkevarer op til jer. Der er øl, der er sodavand og blå garder. I tager bare en hver. Vi står og er behjælpelige. Det kommer til at foregå lige herovre til højre. Så hvis I giver cirka 5 minutter, så er vi taknemmelige. Tak for det. Og så skal vi have kommunifotografering umiddelbart efterfølgende, så det betyder kl. 13, så står I der, hvor I står engang til. Tak for det.
Vi står og kigger lidt her op. Jeg får lige besked på, at jeg stadigvæk har lidt endnu, og nogen spørger, skal de ikke træde af? Livgarden givagt. Træd! Alt! Til det befalede. Træd af! Jeg må ikke give hun det kan vi må i. Værsgo. De kommer langsomt op, men de kommer op, ja. Sådan så. Værsgo. Thank you.